Hey guys, og velkommen tilbage til A Dead of Night. Så, vi ved, at Jimmy er derude et eller andet sted og leder efter os eller mig. Men lad os se. Jeg skulle lige lidt op for min nød, for ellers... Okay, nej, men ved du hvad, jeg gider ikke engang se på det der, for sidst jeg tog det... God. Men okay, nu kan jeg ikke se det her, men der står her call out to Jimmy. Jeg prøver lige. Uh-oh. Skal jeg gemme mig? Hey. Okay, vent. Ved du hvad? Jeg kigger. Oh god. Vi sagde et eller andet jumpscare. Oh god. Okay. Fordi jeg ved ikke helt, om han går forbi, eller kommer herind, eller hvad han gør. Fordi jeg råber hans navn, så er min... Han ved... Han burde ikke rigtig at vide, hvor jeg er præcis, gør han? Hallo? Godt. Oh, der er han jo. Okay. Okay, så han gik den vej. Okay, jeg kan høre ham gå. Kommer du tilbage? Either way, jeg går ud. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Sure, lad os gå den her vej. Åh nej, det blinker vej. Oh. Okay. No, you don't see me. Okay, jeg tror, vi skal op til anden sal. Jeg ved det ikke. Jeg tror, så vidt jeg husker, så var det anden sal, vi skal. Men jeg kan ikke huske det. Lad os bare gå derop lige nu. Lad os bare gå op. Lad os gå på. Okay. Måske skulle jeg lige finde ud af, hvad det var, jeg skulle. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle. Men, sure, lad os gå op anden sal. Jeg ved ikke, hvor. Lad os gå den her vej. Why not? Han burde ikke være her. Men pilen viser den anden vej. Holy shit, der er mørk. I guess vi går den her vej, fordi pilen viser den her vej, right? No! Han er bag mig, han ikke? Han er bag mig, han ikke? Oh god, det... Oh, det der var fandme creepy. Okay. Lad os se, hvad der er herinde. Ah, yes. Måske skal jeg lige låse døren. Okay, ja, det er fint, at du åbner. Lad os lige gå her og låse døren. Jeg føler mig meget mere sikker, hvis jeg låser den her der. Jeg vidste ikke. Yes. Okay. Det er fordi, da jeg gik herovre ude på gangen, så hørte jeg... Jeg følte, at jeg hørte et eller andet bag mig. Så det er som om, han bankede sin bat på en... På en væg eller noget lige siden over. Goddammit. Okay, lad os se, hvor vi skulle hen. Jeg kan ikke huske, hvor vi skulle hen. Men lad os se. Okay, det er Jimmy. Aha. Alright. Og den lille pige igen. Ja, yeah, sure. Jeg tror, det er anden sal, vi skal. Så vil jeg huske. Det er et svær, ja. Det kan jeg godt huske. Det kunne være, jeg skulle prøve at spørge pigen. Med svær. Jeg ved det ikke. Første sal! Oh, come on! Okay. Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg rimede den til anden sal sidst. 218 og 217. Og der Jimmy står dernede i hjørnet. 217 og 18. Okay. Så I guess det er anden sal, men også første sal. I guess der er to ting. Okay. 217 og 218. Jeg tror, jeg er 223 eller sådan noget. Problemet er, at det her det blinkede vej. Så hvis han kommer, så er jeg fucked. Hvad er jeg går ud? Oh ja. Yeah. Goddammit. Okay, inden vi går ud, lad os lige kigge en gang.
Se, jeg kan høre et eller andet. Er det Jimmy? Åh, nej. Ah, jeg kan ikke lide det her. Okay. 217 og 218. 217? Aha. Hvad fuck er det for en lyd? Åh, please, ikke de jumpscare. I don't want it. Ooh, heated marked. Dangerous. Dangerous. Okay. Hvem er det, der er bange på døren? Jo, jeg kan ikke lide det her. Okay, lad os gå ind til 218. Jeg tror, der er en jumpscare lige om lidt. Hallo? God. Jeg får virkelig gods ud at spille det her spil. Jeg hader det her spil, men samtidig elsker det, fordi det er så scary. Okay, det er fandme noget kinky ting, de er i gang med her. Oh god, det var ikke meningen, jeg skulle gøre det der. Jumpscare. Oh. Jimmy? Hvem er det, der banker? Oh, Jimmy? Oh my god. Jeg er virkelig on edge. Hvem er? Okay. Vi skal i hvert fald første sal. Men jeg skal lige se, hvor Jimmy er henne. Kan jeg høre ham? Jeg hørte ham lige før. Hvem er det, der bliver ved med at banke? Er det nederne? Oh god, det var ikke mulig. Okay, lad os gå ud. Jeg kan ikke høre ham. Lad os gå, lad os gå. Why not, lad os gå. Jeg hader det her. Sure, let's go til første sal. Yeah, let's go. Jesus Christ. Det er godt, men jeg er også... Oh, Jesus, okay. Vent. Hvor viser pigen hen? Okay, den her vej. Det er ikke herinde. No. Jeg er så bange for, at han er lige rundt om hjørnet. Okay. Hen? 209. Hvad er der hen? Hallo? Var der det lille barn igen? Åh. Oh. Jeg kan ikke lide det her. Okay. Måske skal vi lige scrying. Fordi jeg ved ikke helt. Pigen viser den her vej. Lad os se. Sjov. Lille barn og græder. I mean, jeg vil gerne prøve at spørge hende om det ting, jeg har fundet indtil videre. Men jeg ved ikke helt, om hun kommer til at vide, hvad det er. Og jeg ved ikke, hvor hun er. Ja, svært. Jeg gætter, jeg kan prøve at spørge hende om svaret. Men hvor? Det må være op på ansigt, right? Og så er der ham der. Jeg har ingen idé, hvem han er. Second floor. Okay. Sure. Så jeg skal ansigt. Hide in bathroom. Hør jeg, Jimmy? Nej. That's good. Probably fine. Vi er sikkert fine. Åh,
Åh, jeg kan ikke lide det. Okay. Jeg tænker, vi går op på ans... Nope! Nope! Jeg så ham. Nej, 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 fam. Nej, lad os gå tilbage. Lad os... Jeg glemte lige noget herover, Jimmy. Jeg ved ikke helt, hvad det var, jeg glemte, men jeg glemte et eller andet herinde. Så don't mind me. Jeg skal skifte tøj, så jeg ikke kommer ind, okay? Goddammit. Jeg er rimelig sur, jeg så ham. Der var også noget musik eller lyd eller eller andet. Vi hvad? Vi hvad? Fuck it! Fuck it! Fuck it! Fuck it! Fuck it to make it! Oh, fuck mig, fuck mig. Han er lige bag mig. Han er lige bag mig. Han er lige bag mig. Okay. Jeg kan ikke huske, hvilken vej jeg skulle. Det er ikke den vej, tror jeg. Åh, nej, det er denne vej. Jeg ved det ikke! Åh, fuck, det er ikke denne vej, er det? Åh, no. No. Jeg kan ikke huske, hvilken vej det er. Jeg plejer at have god. Jeg plejer at have nogenlunde stedsans. Okay. No! Okay. Stedsans er pretty nice i det her spil. Og jeg plejer at have nice... Nah, jeg går op. Nah, du må gerne blive hernede. Ikke følge efter mig, okay? Jesus Christ, okay. Så ansag. Men hvorhen? I mean, jeg var i 2017 og 18. Måske skal jeg gå tilbage der, for der var et eller andet bankelyd. Den her vej. Er det fordi jeg skal gøre det her? Is anyone there? Is anyone there? I guess not. Skal jeg gå fremad? Er det her, jeg skal spørge? Is someone det there? Tror jeg. Åh, det er lige ved venstre øre. Hallo? Er det her? Is someone there? Hello? Oh god. Jimmy, I'm Dr. Bose. Doctor. I'm just here to have a little chat, okay? Thank you, Jimmy. I won't be long. Okay, så vi har en anden karakter, Dr. Bose. I guess han er doktor, så han hedder Dr. Bose. Man in suit knocking on door. Ja. Yeah. Skal jeg derind? Jeg tror, jeg skal herind, fordi at pigen viser den vej. Lad os prøve at se. Hvis jeg går her. Gør sådan der. Is someone nej, there? Jeg tror ikke, der er nogen her. Der er ikke høj lyd. Never mind. Okay, what's your name? Det må være Dr. Bose, right? Dr. Bose. I'm a clinical psychiatrist. Okay. Let's push by. I saw a man knocking on a door, telling Jimmy he was there to help. Who was it? I mean, det er ham. Men... It was me. I got a call from Rose, Jimmy's mother. She wanted me to talk to Jimmy, find out what was bothering him. But Harvey was worried about Jimmy's mind and the things he was imagining. Okay. Hvem er Harvey? Igen. Lad os se. Er det noget med... I saw the little girl shouting to Jimmy to give her toy back. Why did he take it? I have no idea. It's just the kind of thing he did. Ja, yeah, I guess. Hvad med det her? Ved du noget om den her whip? Why was there a washing line tied around a rolling pin? Jeg tror ikke, han ved, hvad det er, men jeg spørger ham bare. I tied them together. Oh, never mind. It was an experiment. Experiment? Til hvad? Who does the sword belong to?
saw Jimmy playing with it. Okay. I thought it was dangerous. Okay. I saw the little girl, Amy, holding a toy on fire. What happened? Her hand was burnt quite badly, but Jimmy thought it was all a joke. Okay. Vi skal prøve at pære et eller andet sammen. Jeg ved ikke helt, hvad vi... I found a bottle of turpentine and a lighter. Okay, lad os bare spørge. What were they for? I don't know. You'd better ask Jimmy. Jeg tænker at spørge den der med... Den her. Det kan være, han ved noget om det. What you said about Jimmy thinking that setting Amy's toy on fire was a joke, does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter? And lighter? I don't know. You know what? That's alright. I got a call from Dr. Bose. Måske spørge ham der. Why is there an old heater marked dangerous? I don't know. Okay. Han ved det ikke. Okay, lad os se. Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke helt, om jeg skulle prøve at finde noget der. Okay, en lille pige. Amy hedder hun. Og svær igen. Der er noget med sværet og hende, right? De... Første sal, okay. Var det bare det? Er det Dr. Bose? Jeg går ud fra, det er Dr. Bose, men jeg ved det ikke. Hvad er det? jeg ved ikke, hvad det er. Sådan en tegning? I mean, der var Jimmy. Okay. Sure. Jeg gik sgu ned til første sal. Kan jeg høre noget? Jeg tror ikke, jeg hører noget. Siger jeg meget usikker. Oh my god. Nej, nah, Jimmy, ved du hvad? Jeg skal alligevel den her vej. Jeg ved ikke helt, hvor du skal hen, men jeg skal den her vej. Oh fuck. Oh god. Okay. God damn it, Jimmy. Jeg skal den vej. Og nu er der blinket. Oh god. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre her. Jeg guess, jeg bliver nødt til at vente, for han kommer. I mean, så sidder vi bare her og venter. Han må komme på et eller andet tidspunkt. Håber jeg. Jeg er lidt fucked, hvis han ikke gør. Hvis han hopper op igen, ikke? Det kan ske, men sådan like, how is that even possible? I mean, så kravler han igen. I don't know, man. Okay. Jimmy, kommer du snart? Hørte jeg ham lige gå? I don't know, man. I mean, han siger ikke noget. Okay, hvad nu hvis jeg prøver at unlock the door? Jimmy, døren er unlocked. Jimmy. The door is unlocked. Okay, ved du hvad? Jeg går ud lige om lidt. Men jeg føler ikke... Jeg har virkelig dårlig fornemmelse. Noget jeg også bemærket, den her lys rødt. Wait until you are safe first. Excuse me, moi?
Oh god, okay. Er jeg bare fucked lige nu? Skal jeg prøve at gå hen til den der dør derovre? Fuck it! Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Oh god, oh god. Okay, måske, vent. Oh, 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 lad os skynde os. Come on, come on, come on. First save. God damn it, det her spil er... Det, jeg er virkelig on edge hele tiden. Og det er det godt. Og det er godt, vi spil. Jeg mener, gyserspil i hvert fald. Men hvor var det, vi skulle hen her? I guess den her vej. Ikke den vej. Herinde igen. Det kan være, jeg skal prøve at snakke. Var det ikke Amy, der var her? Who's there? Jo, det var. Okay, så derfor. Is it Amy? Hey, Amy. Okay, så har vi... I saw you holding a toy on fire. What happened? Okay, vi har ikke spurgt hende om det. Okay. Og det er bare det, vi skulle lede tiden. God damn it. Okay, første sal. Desværre, Amy. Alright. Dr. Bose? Spørgsmålstegn. Var det ikke der, vi var? Har vi ikke været der? Men. Hello? Amy? God damn it, jeg skulle spørge dig om svaret. Okay. Lad os se, hvad vi skal nu. I mean, vi har lige set, hvad vi skulle, men... Ja, vi har lige været derop til Dr. Bowes. Wow, okay. Jeg tror, det var Jimmy. I don't know. Jeg troede i starten, det var et eller andet ting. Men det var bare Amy, der græd. Skal vi op og antage det igen? What? Der var den der... Det der suit. Det der night suit. Men hvad var det der? Giv mig floor. Hvilket floor er vi? Se, jeg ved ikke helt, hvad det er. Det der. Åh, det er en brækket arm. Right? Okay, ansæt. I guess vi skal derop. Med Jimmy. I don't know. Okay, det ser ud som, vi skal op. Igen. Hello? Nu føler jeg, at jeg hører et eller andet i her i virkeligheden. We're gonna be crazy. I mean, jeg hører slet ikke Jimmy. Hvor er han egentlig henne? Jeg hader det. Især rundt om hjørnet her. Åh, oh, Jesus Christ, det er hver eneste gang. Bare vent til... Hallo? No? Hello?
Det er her. Hallo? Oh god. Hallo? Fuck, jeg hader det her. Okay, vent. Lad os prøve... Yes, lyset blinker. Lad os... Is someone there? Okay, lyset blinker. Gå ud fra det der lys. Whoa. Skal jeg hente noget først? Jumpscare? Det er dernede. Okay, jeg er lidt forvirret over, hvad det er, jeg skal. Okay. Jimmy er til gengæld ikke forvirret over, hvad det er, vi skal. Uh-oh. Nej! Uh-oh. Det var meningen, at jeg skulle kigge først. Godt. Ah, vi er fucked. Er vi ikke? Han ved, at vi er. Nej, vi er fucked. Nope. Jeg tror stadig ikke. Jeg tror, vi er fucked. Hvorfor er musikken her så? Åh, vi er fucked. Goddammit. Vi bør ikke kigge. Jeg hørte ham godt, men jeg tror, han er gået væk. Hvad skal jeg gøre med Amy? Er det her? Is someone there? Amy? Jeg er så forvirret. Kan vi være? Jeg hørte ham godt. Men har jeg været henne? Jeg gætter, jeg har været henne. Hvad er det, jeg skal gøre med Amy? Oh, okay. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men lad os gå derind. Sure, why not? Hvorfor ikke gå derind, right? Hvor der er det der klud med blod. Why not? Let's go in. Yeah, sure. Okay, måske skal vi spørge dem. Is it Amy? Okay, vi fandt ud af det. Jeg ved ikke helt, hvorfor det ikke virker før. Jeg ved ikke helt, hvad det gjorde. I saw you outside a room. Okay. Something frightened you. What was it? It was Jimmy, wasn't it? Threaten. Direkte. Okay. Var det noget med svar? Who does the sword belong to? Jimmy had it. I didn't like it. Okay. Kan de to have noget med hinanden at gøre? When you said you needed a doctor, but Jimmy threatened you to stay, does that have anything to do with what you said about the sword? Det vil give mening. Jesus Christ. He promised not to tell anyone, and he said he could make my hands stop hurting. Yo, Jimmy, han er ikke helt normal. Okay, først se et sted, og noget vand, noget liquid, noget væske.
Jeg ved ikke helt, hvor vi skal hen, men lad os prøve at finde ud af det her. Okay. Jeg ved ikke helt, hvor meget progress jeg har lavet i den her episode, men sure. Okay, Amy stadig. Aha. Hvad er der med Amy? I mean, der burde ikke være svært mere. 112? Okay. Så lad os gå derover. I mean, der er ikke rigtig andre steder. I mean, det er der, men... Dr. Bose? Jeg er gået fra det Dr. Bose, det her. Og Jimmy? Se, det her igen. Brækket arm, og hvad er det, der er ovenpå? Et svær med et eller andet, og så brækket arm. I don't know. Ansæt. Okay, så der er noget første sal og ansæt. Men jeg tænker, vi går ind på 112 først. For at se, hvad det er. Vi er 102. Hvilken vej er det så? I mean, obviously til højre herfra. Kan jeg høre Jimmy? Jeg tror ikke, jeg hører Jimmy. Nevermind, jeg hørte Jimmy, lad os gå tilbage, lad os gå tilbage og lige have en lille kop kaffe henne, inden vi går ud igen, ikke? Lad os se. I mean, jeg kan prøve at kalde på ham, men jeg føler ikke, at jeg skal kalde, når han er så tæt på. Og igen, jeg ved ikke, om han er tæt på. Det lyder bare, som om han er tæt på. Men lad os se. Aha! Okay, jeg tænker, jeg skynder mig. Ja, jeg skynder mig. Selvom der er ikke så meget derovre på den anden. Okay, jeg kan godt lide at pege på skærmen, men I kan jo ikke se det. Okay, gå. Han er lige bag mig. Han er lige bag mig. Jeg ved ikke, hvor 112 er, men sure, lad os gå den vej. Why not? Ja, yeah, den her vej ser... No, you are not going to catch me. For det er 112 lige her. Bang! Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Ved han, at jeg er her? Uh-oh. Jeg hører ham. Jeg hører ham. Han er her i nærheden. Det kan jeg fortælle jer. Okay. Lad os lave vores ting her. Jeg skal bare prøve at være opmærksom på, at han ikke... Okay. Okay. Lad os prøve at se. Is anyone there? Hello? Is anyone there? I guess not. Oh my god! Okay, så Amy drak noget horrible. Noget medicin. Noget alkohol? I don't know. Nu kan vi spørge hende, right? Jesus Christ. Is it Amy? Is it Amy? Yes, it's me. Okay. Hey, Amy. Let's spy. I saw you drinking something. You didn't seem to like it. What was it? The boy told me it was medicine. It tasted horrible. Medicine? It tasted horrible? I mean... The boy told me, så Jimmy sagde det, men er det medicin? Er det, kan det ikke også være alkohol? Fandt vi noget alkohol tidligere? Vi skal bottle? Måske? Måske? When you said the medicine tasted horrible, does that have anything to do with what you said about the whiskey bottles? Det ved hun ikke, Anne. Maybe. Ja. I guess, yeah, det var nok alkohol. Trapper? Okay. Noget med trapper. Lad os lige prøve at finde ud af, hvad der er noget med trapper, og så tænker jeg, at det er den her gang for den her episode. Okay, Jimmy. Lige fra starten af, Amy, okay.
Dr. Bose igen? Anden sal igen? Tredje sal? Okay. Dr. Bose? Okay, jeg tænker, vi prøver at gå ind til anden sal. Tredje sal. Og igen, jeg ved ikke helt, hvad det der er. Jeg gætter, det er noget med Dr. Bose og det her tegning, at gøre. Men jeg gætter, vi finder ud af det. Antal. I mean, ja, det er, det er nok noget antal, det der. Men lad os gå til tredje sal. Lad os lige starte med Amy. Men først... I mean, jeg hørte ham før. Jeg tror ikke, han er. Lad os gå til højre. Hvad var det? Nej. Oh. I'm good. Let's go ahead. I'm good. Nej, jeg havde ikke tænkt mig at gå den vej alligevel. Har jeg nøglen hertil? Det tror jeg ikke, jeg har. Keys 119. Uh-oh. Nej, han ved, jeg er. Den måde, han kigger på. Nej. Han kommer ind. Nej. Au! Well, måske skulle jeg løbe lidt længere væk. Og gemme mig længere væk. Okay, hvad sker der nu egentlig? Jeg har ikke prøvet at dø for. I mean, jeg ved ikke helt om jeg døde, eller... hvad der skete, men lad os se. Hvad? What? Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg hørte. Hvor er vi henne? Sjov, lad os gå ud. Måske skulle jeg kigge først. Look at the first floor store near the, well, near the what? Scan to store? Er det her? Er det ikke her, hvor store var? Jeg ved det ikke. Jo, det er det. Hvad skal vi have herinde? Oh, collectivise. Det er for den stjæler ting. Eller ikke stjæler, men... okay. I get it. Sure. Alright. Jeg håber ikke, han er ude. Der er ikke noget, hvor man kan kigge. Okay. Lad os gå herover. Elevator. Sure. Lad os gå ind til tredje sal. Og se, hvad er der er deroppe. Okay. Jeg håber ikke, at min kamera det lige pludselig stopper. Men nu må vi se. Så hvis I ikke ser mig mere, så er det fordi, at min kamera er lige pludselig stopper. I kan stadig høre mig sådan noget, men... jo. Oh my god, okay, ja, jeg fik ikke et chok. Is it Amy? Fuck mig. Du er spirits too distant, try to move closer. Jo. Well... I guess jeg skal over på den anden side, men... hvordan kommer jeg derover? Kan jeg tage trappen fra forskellige sæl?
Okay, lad os lige prøve at gå ind til ground floor. Lad os lige prøve at se. Jeg ved ikke helt om Jimmy er dernede også, fordi man kan ikke rigtig gemme sig nogen steder. Nu har jeg tænkt over det. Men det kan også godt være, at det er mening. Hvis Jimmy kommer dernede, så er man bare fucked. I don't know. Okay. Jeg vil lige se. Jeg vil lige se en nøgle. Keys. Stairs, floor 1. Okay, så jeg har til første sal. Men I guess we go into search in next episode, fordi, yeah, den her episode, oh, Jesus Christ, I mean, jeg var lidt forvirret i starten, men, hey, vi lavede progress, vi kom lidt frem, og det er det vigtige, men jeg håber, I godt kan lide den her serie indtil videre, og jeg laver flere af dem selvfølgelig hele vejen til slut. Jeg ved ikke, igen, jeg ved ikke, hvor lang serien kommer til at tage, men hey, jeg håber, at I bliver her indtil at det slutter. Lad os lige save current game. Yeah, sure, why not? 15%? I mean, vi starter på 7%. Så ja, jeg håber, I godt kan lide det, og vi ses til næste video.